Og så vil jeg gerne sige velkommen til Rasmus, Helene og Mark. Jo, tak. Og I er jo her i dag, fordi I er kunstinteresseret og skal faktisk anmelde et stykke kunst. Men skal vi ikke lige se, hvad I egentlig ved om kunst her? Kan alle se? Ja. Kunst, det er det kan være et produkt, hvor i at et publikum kan afspejle sig. God kunst for mig, det er kunst, hvor man kan føle og røre ved. Man kan få ind med andre sanser end bare lige synssansen. Jeg synes, det er fedt sådan at bruge flere timer på at finde ud af, hvad det virkelig er. Så jeg tror, abstrakt kunst kan jeg bedst lide. For eksempel kunne det være lydkunst, en lydkollage, eller det kunne være en skulptur. I har jo været ude til en udstilling sammen i Nikolaj Kirke. Havde I nogle forventninger, inden I kom ind og så den udstilling? Nej, jeg tror bare, jeg generelt var åben for nye input, og så var jeg jo fået ikke nyt om, at der var noget lyd, så det var jo bare okay. Jeg havde forventet, at jeg ville få et nogle indtryk, og at der var en, der havde noget på hjertet, kan man sige, til mig. Vi tog med ud på den udstilling, og lad os lige se, hvad I var inde at se. Det kommer her. Ja. Mark, nu sagde du før, at du havde en god oplevelse derinde. Kan du fortælle, hvad du oplevede derinde? Ja, jeg oplevede, der var både noget visuelt og noget, man kunne røre ved, og så var der jo lyd på alle kunstdelene. Så, men det, der generelt er med sådan nogle ting, det er, at noget af det er lyd, og noget af det er visuel tekst. Og hvis man kun kan høre det, og ikke har mulighed for at få lidt det op, der står på de små sedler, så tror jeg, eller så vil jeg ikke få så meget ud af det, tror jeg. Helene, der er jo langt fra abstrakt kunst, som du godt kan lide, til det, vi var inde at se. Eller som I har været inde at se. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var lidt skræmmende med de der lyde der, og de der og mennesker, man så der opførte sig som grise der. Jeg ved ikke, om det skulle betyde noget, men jeg synes, det du så forstå på den måde, at man godt kan lære noget af dyr og omvendt. Rasmus, du har tidligere sagt, at du godt kan lide at afspejle dig selv i kunst. Kan du afspejle dig i grise og silikonebabyer? Nej, faktisk bestemt ikke. Det kan jeg ikke. Det er simpelthen ikke konkret nok til mig. Og det rører mig ligesom ikke et eller andet sted. Jeg tager det ikke ind på samme måde, som hvis det var noget, jeg kunne afspejle mig med. Var den for provokerende? Jeg synes, der var sådan
en kvindelig muslim, der sagde som en gris, og gjorde ligesom en gris, for eksempel. Og jeg tænkte lige med, at muslimer, mange i hvert fald ikke spiser svinekød, så tænker jeg, at det må være lidt provokerende for dem at se det et eller andet sted. Og måske har man lidt glemt at tage deres parti på en eller anden måde, eller i hvert fald ændre på formen, sådan så at det bliver vist på en anden måde. Det kunne jeg nok godt have tænkt mig. Men Rasmus, den her muslimske kvinde, hun gør det her i virkeligheden. Det er ikke noget, kunstneren sådan har fundet på selv. Er det så ikke okay? Det kan du for sin vis have ret i. Stadigvæk så synes jeg, det er absurd at tage et tema som dyr og mennesker, der prøver at agere ens. Det synes jeg, at... Mark og Helene, synes I, det var en provokerende udstilling med en kvinde, der så sagde rislede? Man holder jo så mange sjove konkurrenter i alt muligt, og så er det der også tankevækkende, at vi stadigvæk kan lære noget af dyrene, den måde de agerer på, og hvis det kan føre til en ny måde at tænke på, så er det bare endnu sjovere. Der var også nogle andre dyr med udstillingen. Ja, der var de der heste og de der 5 og de der leder. Hvad synes du om den video? Jamen igen, der manglede historien, men det er da et interessant tanke, at der er nogen, der har fundet ud af, at man kan bruge den måde, hestene reagerer på, til at overføre det på mennesker og sige, vi kan måske lære noget her. Se, det er en tanke, jeg synes, der er sjovt at arbejde videre med. Ja. Men samtidig så synes jeg faktisk, at det er en provokerende tanke. Og det er jo ikke sådan noget med, at jeg står op hver morgen og bliver sur som det første år, at hun er provokeret på den måde, men jeg synes, at det er absurd at have sådan nogle eksperimenter og tanker. Mennesker kan lære noget om dyr. Det bruger jeg mig faktisk ikke så meget om et eller andet sted. Helene, kan den her udstilling Human Animal anbefales? Altså, den rammer ikke så bredt, men til nogen synes jeg godt, den går. Det var ikke en udstilling, jeg selv ville gå ind og se, men ja, til nogen, der interesserer sig inden for noget specielt, kan det godt anbefales. Hvad med dig, Mark? Du er jo nedsat syn. Var det en udstilling for dig? Det var en udstilling for mig, men den var, jeg synes, og den gav og det er et godt element med, at der var lyd i, men det er ikke en, jeg vil gå ind og se igen, fordi jeg synes ikke, den sagde så meget, talte så meget til mig. Rasmus, kan du anbefale den? Altså, mit indtryk af det, som Helene sagde før, så rammer den ikke så bredt. Men jeg har da alligevel kunne lære noget ud fra den specielle oplevelse, det var. Og jeg synes også, jeg har lært noget omkring, vil jeg så godt indrømme alligevel, heste og virksomhedsdrivelse. Lad os nu ikke snakke mere om det. Men hvad hedder det? Jeg synes, det er lidt ligesom at tage en tur på Strøget frem for tage en tur på Christiania frem for en tur på Strøget. For ligesom at få en anden og speciel oplevelse. Det var alligevel meget rart. Og det synes jeg, den her udstilling også er et godt eksempel på, kan man sige. Hvis I hver især skulle sætte et ord på udstillingen, hvad vil dit ord så være, Mark? Den der interaktive måde, hvor man lige går med drager tilskueren med ind i det, den var speciel for mig. Hvad med dig, Helene? Jeg tror, det ville være mere bizarrt.
fordi jeg synes, det var bizarrt stillet op og udstillet. Hvad vil dit ord være? Det vil nok være dyrisk. Forklar lige, hvad. Jamen, det er jo den her sammenligning, hun gør mellem dyr og menneskers, menneskers gøremål, kan man sige. Ja. Så kan jeg se jer. Smagsdommen her forklarer det er, at human animal er bizarre, dyrisk og interaktiv.